Hvad? Hvad? Ah. Krig. Vi tager en overskud, okay? Vi skal have noget snaps til Martin. Jeg var ikke for snaps, når du ligger ned. Nej, vi skal søge op, jo. Krig, sæt dig lige op på stolen, så. Hold kæft, Martin er ødelagt min ryg. Du er lagt i hovedet. Jeg lægger lige ham lige i seng, og så... jeg håber kæft, vi skal noget med sådan noget. Det var tydeligt, Rasmus. Hey Martin, må jeg ikke lige få en hånd? Mathias kommer og giver den hånd. Ej, hold nu kæft. Stik mig lige en hånd. Ja, Martin, vi ses i morgen, så det. Nej, hold nu kæft, vi skal ikke i seng endnu. Vi skal have noget fucking mere snaps. Ja, det er jo så her klokken 11 om morgenen til afterparty hos Martin. Det er psykopat meget snaps. Hold kæft, gå væk fra min sted. Jeg skal have fucking meget snaps nu. Okay, vi går i seng nu. Ja, du må gerne gå i seng. Krig. Vi to går i seng nu. Du må gerne gå i seng, Krig, det er fint. Jeg skal bare noget snaps. Krig, hold nu kæft, ikke? Hold nu kæft, 2 sekunder. Nej, ikke den vej. Jo, Krig, den der vej. Gå nu i seng, Krig. Nej, jeg skal lige have noget snaps. Det kan ikke være snaps, Krig. Nå, jeg skal snaps. Ud til bare,